Jeg vil konstruere en retvinklet trekant. Vinkel C skal være 90 grader, vinkel A skal være 38 grader, og hypotenusen skal være 22. Jeg starter med at indsætte et geometrivindue i Inspire, og så vil jeg starte med at tegne grundlinjen. Det bliver en halvlinje her. Jeg vil gerne have den er vandret, så jeg holder Shift inde, mens jeg afsætter linjen sådan der. Så vil jeg afsætte vinkel A, og det gør jeg ved at dreje vores halvlinje her. Så jeg vælger en drejning, og så vælger man først linjen, og så punktet, den skal drejes omkring. Og uden at gøre andet, så skriver jeg nu 38, sådan der. Og så har jeg fået afsat en vinkel på 38 grader. Nu vil jeg så afsætte punktet B 22 ud af den her linje. Jeg starter med bare at indsætte et punkt et eller andet tilfældigt sted. Sådan der. Så måler jeg, hvor langt der er fra det punkt op til det punkt. Lige nu er der 7,76. Der skal være 22. Jeg trykker Escape for at komme ud af måleværktøjet, og så dobbeltklikker jeg her og beder om at få den her til 22. Sådan der. Så bliver linjen forlænget, og nu er der altså en side her på 22. Hvis hele eller dele af tegningen ryger ud af billedet, så kan man hive i den sådan der, så man kan se det igen. Så mangler vi den sidste side herover. Den skal stå vinkelret på vores grundlinje. Så jeg beder om at få en vinkelret linje. Den skal stå vinkelret på den der, og så skal den gå igennem det punkt der. Sådan der. Nu er vores grundlinje så for kort, så den ønsker jeg forlænget. Og det gør jeg ved at bede om et skæringspunkt. Sådan der. Og jeg klikker på et skæringspunkt mellem den linje og den linje. Sådan der. Så bliver det hele tegnet. Formålet med det her er jo at finde de ukendte sider og vinkler i vores trekant. Så jeg beder Inspire om at måle den sidste vinkel ved at vælge vinkelmålingsværktøjet, og så klikker jeg på den linje og på punktet og på den linje, og den var altså 52 grader, den der vinkel. Så skal jeg have målt de to kateter, som vi ikke kender, og jeg beder om at få et længdemål. Klikker på det punkt og det punkt, så den var altså 17,3, og det gør jeg igen for at få den sidste katete, som altså er 13,5. Så kan vi jo indsætte nogle betegnelser for at gøre skitsen lidt pænere. Det var vinkel A, det var vinkel B, jeg kan flytte lidt rundt, og det var vinkel C. Så kunne det jo være, at man ønsker at regne videre med de her størrelser et andet sted, og man kan gemme dem som variable. Det jeg gjorde nu, var jeg højreklikket her og beder om at lagre den. Og den her vil jeg selvfølgelig have lagret som A. Den her nede som B. Og C kendte vi godt. Man kan også gøre det med vinklerne. Så jeg kan højreklikke der og lagre. Den kalder vi så VB for vinkel B. Og det kan jeg så bruge, så længe jeg er i samme opgave, kan jeg gå ned og bruge de her i et noteark. Hernede har jeg skrevet den forklaring, der hører med, hvis man ønsker at konstruere sig frem og aflevere det her som en skriftlig eksamensopgave. Her har jeg simpelthen forklaret, hvad det er, jeg har gjort. Jeg har startet med at konstruere min vinkel på 38 grader. Så har jeg afsat punktet B, så siden C er 22. Siden A afsættes vinkelret på siden B og gennem punktet B. Og så er trekanten konstrueret, de ukendte sider og vinkler måles med måleværktøjerne i Inspire. Det er en forklaring på, hvad det er, jeg har gjort. Så kan jeg så bruge min variable her. Vinkel B måles til, og der har jeg jo min variabel VB. Sådan der, vi skal måske lige indsætte et gradtegn. Det må jeg ikke. Så skal vi sætte det her. Sådan der. Vinkel A måles, siden A måles til A. Sådan der. Og siden B måles til B. Sådan der. Det var konstruktion af en trekant, og med en forklaring på, hvad der er gjort.